Ja, må ikke det vil være bedre at vise ham Femø-frønsten, at vi Fakkertal har et hyggeligt, stabilt og mere hyggeligt, end det var, ja. Betragt det som en fejl. Jeg glemte også at lukke døren ind til køler. Stort starter, så lukker du den dør op lige med det samme. Det gør jeg selv. Danny, er pulverheksen gå... Jesus Kristus, du gav mig... Hey, hvad kalder man det? Hedeslag. Jeg gider ikke blive ignoraniseret. Jeg skal have de penge, jeg har krævet sig for, men jeg har tabt mit mikrofonbælte, og det er overhovedet ikke sjovt. Nå, godt så. For hvis der er én ting, jeg hader, så er det, når folk gør en tjeneste, og bagefter fortæller, at de forlanger fortaling. Fortaling. Præcis som jeg kom til der. Det var en fortaling. Lort. Jeg håber, skisme, du har held i kærlighed. Men således er hun. Grul. Fuck mig. Smag? Nej tak, jeg er vegetar. Arme stakke. Langt hår og vegetar. Jeg håber, filme, du har held i kærlighed. Prøv at spil. Fuck mig. Ja, det synes jeg også. Alt ved det gamle. Danny, husk nu, vi havde en aftale, vi to, ikke? Ja, jeg er klar nok der. Tak, der står inde i billedet derovre i hjørnet. Ja, Danny er kommet hjem på det, der hedder en betinget prøveløsladelse. Hvad skal det sige? Det skal sige, at vi er fra kaminens side. Hvad skal de sige, Stuart? Hvad skal de sige? Klar igen. Goddag, frøken. Stuart starter os til tjeneste. Og for satan i hedehul, jeg stak mig på en raket. Hvor mange øl har du fået, Stuart? Nej, ikke nok. Jeg kunne stadig mærke mit lår. Første gang. Klap så. Klar, så opdagelsen ruller. Og det må du gøre bagefter, Stuart. Hvad står galt? Klar, og bast! Jeg tror, du har en idé, Anders. Prøv lige at vente den over mig, glæder så os. kan jeg se den. Ja. Okay. Du forbereder dig. Kan du lave Eiffeltårnet? Ja, jeg kører. Kører. Du laver 3 gange. Man kunne godt have sagt tak, inden jeg fik det. Ja, vel nå. Jamen, jeg kunne jo ikke vide, om du var ordblind, eller om du bare har dårlig smag. Jeg må gå ikke ud fra, at det er meningen, at folk render rundt med en gulvmoppe på hovedet. Hvad i alverden er det for en måde at behandle dørene på her i mit hus? Pisseporten. Hvor mange en mødom er gået tabt, og mange en politibetjent har let forgæves efter spor. Skål for friheden. Her kunne jeg have trængt til en øl. Nej, sikke en overraskelse. Det må jeg nok sige. Ja, fuck det. Skal I så gå tur med hunden? Nej, nu har jeg aldrig. Ja, er vi sådan? For sæt mig så. Sorry. Et sekund, knæk. Din mor skal høre det her. Og så kan du jo eventuelt lige fortælle, at jeg var på stripklub eller et eller andet. Kan du ikke gøre det? Odysseus, hvor har jeg sovet godt. Lad os nu se. Det må være dig. Da kæft, du åbner dig selv. Ej, man set med hende. Det var sjovt. En skidt gave. Hvad? Nå, okay. Der var nok en overraskelse. Glædelig. Du kan skrubbe ned og skåle noget sne. Der ligger allerede en ældre dame dernede med svære skader på hoften. Prøv lige at Allan, det er lidt større billede, så de får hænderne med, og lige enden af kjolen der. Sådan noget. Og må det ikke komme udefra igen? Ved du hvad?
Du kan gå ned og skovle sådan af. Du kan skovle. Ja. Der er hørfrø i mine patter. Wow. Ja. Så kan man gå til fødselsforberedelseskurser sammen. Og det er skønt at have den... Ikke? Ja. Mhm. Der står putter en baby, der ikke er der. Det er virkelig underligt. Sankt Pelle Kirke på det ydre Vesterbro styrtede i går sammen efter en voldsom eksplosion. Politiet undersøger stadig om... Sankt Pelle... Undskyld. Sankt Folmer på midten. Kan jeg ikke det? Klar, vi laver den. Sammen. Kom. For satan. Det var en bazooka, jeg fik lige kranet. Jeg var klar, hvor det gjorde. Hvad gør vi? Hallo? Jeg er så lige nødt til at have den her lidt væk. Den hang fast i min hæt. Hvad gør vi? Ja, det ved jeg sgu ikke. Der røg en bazooka. Den er skide dyr. Udtaler Paul Præmiepsyko fra... Ikke helt. Jeg skal bare lige have et navn. Udtaler Preben Dadelballe fra... Det kan man ikke. Ja, vi skal bare lige have et godt navn. Nej. Foruden mig vil I leve af Toskeravn. Velkommen til Stuarts pølsevogn. Undskyld. Okay. Sorry. Det er sjovt. Du må ikke give så meget gas. Jeg kan ikke have det. Fuck. Fra samme sted. Jeg siger, nu ved jeg det da. Nej, bare for du kommer frem med pølserne. Okay, kom. Vent lidt. Nej, ikke en af dem der. Der var hele dagen. Det er absolut ikke morsomt, det her, Anders. Ej, jeg vil... Godt så, vi har det så. Mammon. Mille mammon. Mille mammon. Mille makrel. Mille mammon. Himmel og bøf. Ja, der kan ikke slut på noget som helst. Nå, Stuart Stardust. Det var så et trin for langt. Nu
skal jeg dø. Flamingo-guillotine. Hvad sker der?